hvorfor sidder han dog der? Når det nede i stuen, alt det virkelig sjove sker. Et nisseliv er alt for forudsigeligt og trist. Selv julemanden ligner efterhånden en turist. De blide juletoner og kagevenner og koner er gamle traditioner. Men hvorfor skal julen altid ligne den, vi havde sidst? Næste gang er gangen, sangen, mere ramachan og tjubangen. Ud med nissehopse, ud med nisseøl. Ud med nisseskæg, det er alligevel fuld af møl. Jeg vil have gangen, klangen, mere fest og farver dagen lange. Og hvorfor skulle man kede sig for lille jul? Gør ligesom jeg, gør julen mere cool. Det lille nisse rejser, ja, men hvor gik turen hen? Vi nisser rejser altid ud, men kommer hjem igen. Og hvorfor huden rød, når den kunne være violet? Og hvorfor er den spids, når det kunne være en kasket? For vi skal kage fjernet både juletræ og stjerner. Det er åbentligst umoderne. Når jeg vil meget hellere høre fed musik og danse til. Oh. Jeg vil have gang i den sang ind. Mere ramosjant og tjubangen. Ud med nisse opse, ud med nisse øl. Ud med nisse skæn i alligevel fuld af øl. Nisse hopse, ude nisse øl.